Velkommen til Radio Randersgade. I dagens udsendelse skal vi høre lidt om Lego League, som blev afholdt i november sidste år. Så har vi lidt om Egypten. Det har nemlig været temaet i 7. uge, og der kommer to grupper og fortæller om, hvad de har arbejdet med. Derefter har vi et interview med Rita, som har været med i årets MGP med sangen Hvis børn kunne bestemme. Radio Randersgade. Din radio på Randersgade. Så skal vi snakke lidt om Lego League, og jeg har fået to deltagere fra 8. V i studiet, og kan byde velkommen til August og Sigurd. Fortæl mig lidt om Lego League. Altså, vi har lige siddet og snakket lidt om det her med, et hold er delt op i tre afdelinger, ja. Som består af forskning, robotkørsel og marketing. Ja, det er rigtigt. Ja. Og hvad var I på? Vi var forskere. Ja. I var forskere. Hvad forskede I? Vi forskede om, man kunne genbruge regnvand i de danske hjem som til skyllevand og, ja, og toiletvand og sådan noget, så man kunne spare på det rene vand. Kan man det? Ja, det kunne man godt. Man kunne spare lidt, men man kunne ikke spare rigtig meget, men man kunne tage 13% af det hele, ja, og så bruge regnvand i stedet for. Så det var, ja. Så lad os springe lige til det. Hvordan gik det? Og så fremlæggelsen. Ja, altså, hvad vandt I? Nej, vi vandt ikke. Jeg tror, vi fik en top 20, så vi klarede det fint nok i forhold til, der er 100 hold. Ja, ja. Men ja, det var fedt at researche om, men der var ikke så mange ting omkring det, så vi var nødt til at skrive til DMI og sådan noget. Så. Okay, så I har virkelig været på arbejde for at finde ud af, af noget om emnet? Ja. Vandt jeres hold? Vi vandt en anden pris i profilering. Mm. Ja, så. Ja, som er altså marketingsprisen. Ja. Det, ja. Der er Lego League sjovt? Ja, det er meget spændende. Mm. Det var desværre vores sidste år, vi kunne deltage, fordi man kan ikke, når man går i 9. Ah, hvad lærer man af det? Altså, man lærer en masse ting. Det er jo sådan en projektopgave, kan man sige. Ja. Hvor man også skal lave en 10-minutters fremlæggelse til sidst. Og ja, foran nogle dommer og sådan noget i... Ja. I Ballerup, der hvor vi var. Ja. Så for eksempel, I undersøger et emne, og så fremlægger I det for et panel. Ja. Ja, dommerne. Hvor mange sidder der til sådan en fremlæggelse? Der sidder tre dommer. Tre dommer, og så... forældre og venner og sådan noget. Ja. Så vi snakker om 20? Ja, ja, 30 stykker, ja. Tilskuere? Mm. Ja. Er der nerver på? Ja, fordi her i skolen, så det så... Nej, så er det noget andet. Ja, ja. Men når man lige pludselig står... Ja, foran professionelle dommer, så er det lidt anderledes, vil jeg sige. Ja. Mm. Nå, men det var det. Tak for nu. Selv tak. Selv tak. Randersgade Skole løb altså med første og anden profileringspris og fik andenpladsen i projektforskning. Nu tager vi direkte til Egypten. Så har vi fået besøg fra 7. klasse. Mm. 7. UU. Og I hedder? Therese Kasper. Og I har lavet fremlæggelser om Egypten? Ja. Hvad har I lavet? Vi har valgt at fremlægge om Nilen. Ja. Som transportvej og handelsvej. Transportvej og handelsvej? Mhm. Vis mig, hvad I har. Fortæl noget om Nilen som transportvej. Altså... I har en planche med? Ja. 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 I midten af hele planchen, der er sådan en blå pap, som skal forestille Nilen. Ja. Og så er der også små pyramider ude i venstre side, fordi at det er der, solen går ned i forhold til Nilen. Og okay, det er så kongernes dal, som er henne i venstre side. Og så i højre side, det er der, menneskerne bor. Ja. Fordi at de menneskerne af pyramiderne var adskilt. Ja, hvorfor var de det? Fordi at det ene sted var der, hvor kongerne skulle kunne slappe af efter deres død. Og rejse videre mod kongernes dal. Ja. Og så er det her, menneskerne har alle deres, ting. Ja. Hvor vigtig er Nilen, eller var Nilen, for mennesker i det område? Den var ekstremt vigtig, fordi at ellers ville de ikke kunne få mad, og romeriet brugte også ret meget, fordi at de ville gerne have elfenben og alle mulige ibenholt og røgelse fra Afrika. Mm. Hvorfor skal man lære om Egypten og Nilen? Altså, hvad kan vi bruge det til? Det er jo sådan meget rart at vide, hvad der er sket på jorden. Mm.
Og på den anden side, så er det ekstremt spændende at få ting at vide om, ja, hvordan mennesker levede dengang. Ja. Og hvilke vilkår de havde. Ja. Men de var ret gode til at holde deres liv i gang. Ja. Fordi at det er den længst levende civilisation, som nogensinde har eksisteret. Så med simple midler har de simpelthen holdt livet i gang, som du siger. Mm. Ja. Kan vi bruge det til noget i dag? Ja, altså, hvis vi tænker på alle mulige andre historiske ting, så kan man jo lære af de ting. Hvis man nu tænker krig eller sådan noget, så kan man jo lære af de fejl og ikke begå dem igen. Ja. Nå, super sejt. Godt, tak. Så har vi fået besøg igen af... Cecilie. Cecilie. Madika. Sally. Og Sally. Fra 7. U. Og I skal fortælle mig noget om Egypten. Ja. Hvad har I? Altså, vi har lavet sådan en planche, hvor vi har sammenlignet Danmark og Egypten. Og hvad kan jeg bruge det her til? Altså, vi har sådan her verdensmålene, det har vi klistret i hele tiden. Og vi synes, det her måske er noget, som går lidt ind under de forskellige verdensmål. Og så er det egentlig mest fakta om Egypten og sådan her forskellen på Danmark. Hvad er det så, vi kan bruge et tema om Egypten til, og fakta om Egypten til, i forhold til Danmark? Altså, jeg vil nok tage det som forskellen på landene, altså sådan der, hvor godt vi har det her i Danmark, i forhold til for eksempel i Egypten. Så noget med de der forskel? Ja, jeg vil sige samme. Ja. Også noget med, hvor stor Egypten er i forhold til Danmark. Hvor mange penge de får. Ja, hvor mange penge hver sådan der person over 18 cirka får. Ja. Det her er jo så et gennemsnit, hvilket vil sige, at der er nogen, der er meget rige, og nogen, der er rigtig fattige. Hvad kan det så få os til at tænke på som danskere? Hvis vi nu tager bare eksemplet med pengene. Nogen tjener mange penge, andre tjener færre penge. Jeg tror, jeg vil tænke på, hvor fattig Egypten egentlig er. Og at det faktisk har det okay her i Danmark. Ja, hvor godt vi har det i forhold til andre. Ja, det er en god pointe. Altså, hvor godt vi egentlig har det. Ja. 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 Har I mere tilføje? Nej, det tror jeg ikke. Tak, fordi I kom. Selv tak. Rita, ja. Velkommen i Radio Randersgade. Tak, tak. Du er blevet inviteret med, fordi du lige har været med i MGP. Ja. Fortæl lidt om MGP. Hvordan kom I med? Altså, det startede med, at jeg spurgte Thea, om hun ville være med til at skrive en sang. Og altså, det tog også rigtig lang tid for at, sådan, at finde på teksten. Og så ville vi gerne lave noget, der ingen der havde lavet før. Ja. Så jeg kom med et emne om, hvis børn kunne bestemme. Og så begyndte vi bare at skrive på den. Ja. Hvor skrev I på den henne? Den skrev vi på klubben. Så når I var på klub, så mødtes I, og så skrev I? Ja. Og hvad så, da den var færdig? Så indspillede vi den. Ja. Og så rettede vi lige til, og hørte, om der var nogle fejl, eller om der var noget, der skulle redigeres. Og så sendte vi den bare ind, og så fik vi at vide, at vi skulle komme videre til workshop, og så kom vi over til audition, og så kom vi med. Ja. Hvordan foregår det? Altså, man sender sin sang ind. Hvordan sendte I den ind? Var I indspillede den, så havde I den på en... En sådan-agtig fil. Ja. Og så var det, at man kunne ligesom på det, altså på Ultras hjemmeside, kunne man ligesom søge ind. Og det gjorde vi så, og så sendte vi ligesom filen derind. Ja. Og så skulle man ligesom skrive alle mulige med adresse. Fik I så et brev fra dem, eller blev I ringet op? Eller? Vi blev ringet op, og vi var sådan ret overrasket. Hvornår blev I ringet op? Det var... sådan lige da jeg var kommet, der blev vi ringet op, og vi var i studio, vi sad bare sådan og så noget YouTube. Og så blev Thea ringet op, og så var vi sådan, og så fik hun det at vide, og jeg var helt... Kunne du se på en, at der var et eller andet? Ja, der var et eller andet helt galt. Ja. Og så fik jeg simpelthen at vide, at I var blevet udvalgt. Ja. Og hvad skal man så? Så får man at vide, at... Man skal til en, for eksempel et forskellige workshops. Der er to i Ringsted og en i Aarhus. Og vi kom til den i Ringsted. Og så var det ligesom, at
Altså, vi måtte ikke helt sige det endnu. Altså, det hvis nu man kom videre. Ja, men det skulle være hemmeligt. Ja. Og så kommer man derhen, og så får man en masse information. Og så bliver man ligesom uddelt på de her hold med en for sådan forskellige coaches. Ja. Og så mig til, vi fik Karen. Og så sad man i et rum og skulle spille sin sang, og så skulle man prøve forskellige vokaler. Og ja. Hvor meget har jeres sang ændret sig fra da I lavede den på klubben, og så ind til den, vi hørte i fjernsynet? Meget. Rigtig meget. Altså, det var på en måde lidt amatøragtigt, men så, når den blev sådan, vi fik jo indspillet den igen, så blev den helt vildt god. Altså, det var meget bedre, end som rigtigt var. Ja, så den blev altså meget bedre af det. Ja. Men hvordan gik det så op i Aalborg? Altså, det gik godt. Vi kom jo torsdag, og så, altså, så var der lige, altså, skulle vi lave lydprøver hele dagen, og så kom vi lige hjem og sådan noget. Og så skulle vi filme til sådan noget YouTube. Og altså, så hyggede vi bare. Altså, det var rigtig sjovt, faktisk. Så inden selve MGP om lørdagen, så skulle I indspille en masse til YouTube. I skulle lave lydprøver, ja. Sceneprøver, alt muligt. Ja, og så skulle vi også lave sådan nogle interviews. Ja. Med at vi sidder på en sofa, og så har vi en DR Ultra-mikrofon. Og så går vi rundt og interviewer de andre og spørger, hvordan det har været og alt muligt. Er man nervøs? Er man ikke nervøs? Er man... Altså, jeg var spændt på sådan den gode måde, ikke? Men jeg var også lidt nervøs. Men jeg var bare sådan, det skal ske nu-agtigt. Det er sådan, altså det gik ret hurtigt, men altså, jeg nydte det. Det var rigtig sejt, ja. Eller det var rigtig godt. Ja, husker man at nyde det? Ja, faktisk. Mm. Men når man står op, så indser man egentlig, hvor langt man er kommet. Mm. Sådan, kan man se folk, der sidder i salen? Ja, og så når der ikke er nogen, så er der bare helt tomt. Ja, så er det mærkeligt. Ja. Hvordan ser folk ud, når man står deroppe på scenen? Altså, alle deres børn og sådan noget, de danser jo rundt om på gulvet sådan, og sådan noget. Altså, børn danser, ja, og de voksne altså, klapper. Ja. Ja. Og der var så, ud af de 10 melodier, der er, så er der 3, der bliver valgt til at gå i en superfinale. Ja. I gik ikke i superfinalen. Får I noget at vide om, hvad plads I er blevet? Nej, ikke rigtigt, men altså, jeg føler, alle har vundet måske. Altså, måske har nogle andre vundet lidt mere, men jeg synes altså, vi vinder. Altså, det er lige meget, om man kommer ved eller ej. Det er jo bare det at komme med. Ja, hvad får man ud af at være med i sådan noget her? Hvad har du lært af det? Jeg har lært, at få nye venner, altså, det har virkelig været sjovt. Og jeg har også lært alt muligt om altså, musik, og jeg har lært meget mere, end jeg vidste i forvejen. Ja. Er det sådan noget med, at man bliver venner alle sammen? Ja, rigtig gode venner. Alle, der er med, de er simpelthen bare ja, alle sammen, vi er alle sammen rigtig gode venner. Ja. Og hvad så dagen efter, eller hvad så, da det var slut? Hvad så? Altså, så mødtes alle på hotellet. Så spiste vi mormor, så der var nogen, der gik lidt tidligere. Så sagde man farvel og sådan noget. Og så sagde man jo, ligesom, vi ses på lørdag, fordi der var koncert ugen efter. Og sådan noget. Og så sådan, jeg tænkte bare sådan, jeg igennem der rejsen med toget hjem, så var jeg sådan... Ej, hvor jeg savner dem allerede, ikke? Mm. Fordi altså, vi var alle sammen så gode venner, at det var bare helt vildt. Så man knytter tætte venskaber? Ja. Ja. Og hvad så nu med det hele? Altså, er I færdige? Vi skal stadig spille sange, vi skal stadig lave nye sange og sådan noget. Men altså, vi skal stadig lave koncerter og autografskrivning og sådan noget. Så du er stadigvæk arrangeret? Ja. Sammen med DR og... Ja, vi skal stadig være sammen med DR, så vi har ligesom på en måde skrevet under på en kontrakt, ligesom hvis når man skriver under på en pladekontrakt, så det er ligesom det, ikke? Ja. Så er man ligesom ejer DR på en måde, altså, ja. Så skal man gøre det. Ja. Får I egentlig penge for de gange, jeres sang er blevet spillet, eller får DR dem, eller hvem? Vi får penge for at spille koncerter, mm. Men jeg tror også, vi får penge for, sådan, hvis man køber for eksempel... Altså noget i sådan pladen, ikke? Ja. Når ja, den kommer på en plade, ja. Eller en CD, eller hvad det nu er, bliver udgivet? Ja. Ja. Hvornår er jeres næste koncert? Det er faktisk her på lørdag, og så på søndag. Hvorhen? Vi har 2 i Viborg, og så en i Herning. Så du skal sådan, udover I har været med i MGP, så skal du sådan set også på sådan en lille form for en Danmarks turné? Ja. Hvor sjovt. Hvordan kommer I afsted? Skal I køre alle sammen, der var med i en bus eller tog? Nej, for alle kommer jo fra forskellige byer, ikke? Mm. Så altså, man skal selv sørge for at komme derop, om hår, om make-up og tøj og sådan noget. Ja, det bliver spændende. Hvornår slutter alt det her? Jeg tror nok,
Altså, vi har rigtig mange koncerter, men jeg ved det faktisk ikke helt. Altså, der er rigtig meget, vi skal igennem og alt sådan noget. Så jeg tror nok om et år eller sådan noget. Jeg ved det faktisk ikke helt. Nej. Så det er ret tidskrævende at komme med. Men sjovt. Mm. Hvad så med musikken? Skal I lave flere sange? Ja, helt klart. Altså, vi vil stadig lave sange, ikke? Men altså, det er bare sådan, at hvornår man skal indspille og sådan noget, det skal man have tid til, fordi at, altså, der skal også være tid til koncerter og sin fritid. Ja. Har I et band? Ja. Fedt. Og det er så der, I skal til at i gang med at lave noget mere musik? Ja. Nå, men jeg glæder mig til at følge med i, hvordan det kommer til at gå, og til at købe jeres plader og høre jeres sange. Tak. Tak, fordi du kom. Tak, det var så lidt. Og hvis du ikke allerede har set MGP-showet, så er Rita og Theas sang nummer 9. Radio Randersgade. Din radio på Randersgade.